Hej alle sammen, det er mig, Asker. Jeg er ude at geocache igen. I dag så er jeg ude for at finde en geocache, som er et sted her i Vejle. Spørg mig ikke, hvorfor jeg er her, men der er en geocache her, som jeg gerne vil finde. For der er nemlig en gåde, man skal løse, før man kan finde den her geocache. Det er det, man kalder en mystery, eller en mysterie, eller en puzzle cache. Inden på internettet har jeg løst en gåde, som man skulle løse, før man kunne finde koordinaterne til cachen. Det er ikke en helt nem cache. Nu lyder det godt nok som om, at det sjove det allerede er overstået, fordi jeg har løst gåden. Men jeg kan læse på folks logninger, det som folk har at sige om cachen, at herude i skoven, hvor cachen er gemt, der er der altså også noget, der venter os. Måske en ekstra opgave, før man kan få fat i logbogen og skrive sit navn i den. Så det glæder jeg mig til. Kom med! Det er altså sådan en gåde geocache, som jeg sagde før. Så det betyder altså også, at jeg har tænkt mig at slukke kameraet, når jeg begynder at komme tæt på der, hvor skatten er. Sådan så skatten ikke bare kan findes ved at kigge på den her video. Der er det ved den her geocache, at dens sværhedsgrad, det er altså en 5'er ud af 5. Det er det højeste, man kan komme op på. Det kan jo være, at al sværhedsgraden det faktisk bare har lagt i den opgave, jeg løste hjemmefra. Men jeg synes ikke, den var så svær igen, den jeg løste hjemmefra. Så jeg er lidt bange for, at det ender med at være en rigtig, rigtig svær opgave, som venter mig herude i skoven. Men jeg har altid i verden, så det skulle ikke blive noget problem. Så tror jeg har fundet cachen her ved det her træ. Lad os se. Der var den. Den var ikke svær at finde overhovedet. Men lad os nu se, hvad der gemmer sig inden i den, for det kan jo sagtens være, det er der. Det er en professorterning. Øjeblik. Jeg åbner lige den her. Okay. Vent lige lidt, den her professorterning, den kan jeg da ikke. Øjeblik, jeg fæstner lige kameraet. Så det er altså en professorterning, der ligger inde i den her lille beholder. Men den opfører sig ikke helt som en normal professorterning. De to yderste flader her, de roterer sammen. Og det ser ikke ud til, at man kan, rotere den på den anden led. Det er ikke nogen helt normal professorterning, det her. Altså, det kunne godt se ud som om, at der er tale om en form for farvekode, hvor man skal sætte farverne i den rigtige rækkefølge. Det er ikke rigtigt til at se. Jeg har aldrig set sådan en opgave før. Der står noget på låget herovre. Øjeblik. Hvad står der her? Det kan godt være, at det er totalt ligegyldigt. Geocaching. Lad mig ligge. Og så står der det samme på bagsiden, eller forsiden. Okay. Så er det meningen, at man skal lave en dobbelt Egon Olsen og sidde og lytte sig frem? Det kunne godt være. Så går jeg ud fra, at man kan hive den op. Jeg skal nok lade være med at bruge vold, men jeg går ud fra, at når den er løst, så kan man tage den fra hinanden på den her led. Kan man det nu? Prøv at se her. Toppen er faktisk næsten gået af. Betyder det, at jeg kun mangler? Okay, ved du hvad? Hvis der kun er tre rotorer, altså de tre midterste her, som man kan indstille på, så er det jo egentlig bare en kombinationslås med, lad os se,
4 gange 4 gange 4. 16. Åh. 128 kombinationer. 128 kombinationer, det er jo ingenting. Jeg prøver dem alle sammen. Okay. Udgangsposition. Nix. Starter jeg med at rotere den øverste med uret. Det kunne godt tage noget tid det her. Der er nogen, som går tur med deres hund lige heroppe ad bakken. De har ikke set mig, tror jeg. Jeg har ikke tænkt mig at tiltrække opmærksomhed til mig selv. Det har jeg slet ikke brug for. 128, det er vist ikke helt rigtigt. Lad os se. Okay, det kan godt passe. 4 gange 4 gange 4. Kan det virkelig passe, der er 128 kombinationer? Nu er jeg halvvejs. Nu ser den sådan her ud. Og blå og gul er på modsat venstre. Men blå og gul er ikke på modsat side. Lige meget. Jeg ved ikke, om det er den rigtige måde at løse den på, den her opgave. Det føles lidt spooky. Nu har jeg altså snart været alle kombinationerne igennem. Jeg håber snart, jeg finder den rigtige. Jeg håber dem alle sammen. Hvad har jeg lige gjort forkert? Jeg holder kameraet kørende, jeg skal nok få den åben. Jeg gjorde det. Jeg blev næsten forskrækket, da det skete. Okay. Er der nogen grund til, at det skulle være lige præcis sådan her, den så ud? Jeg kan ikke rigtig se, om der er nogen grund. Okay. Okay, jeg kan godt se, der er vel et mønster her i, at de har bare taget... De har bare taget... Så nu siger det hele, det står, som det skulle. De har bare taget og drejet det hele en tak rundt. Så har de taget de to øverste, drejet dem en tak rundt. Og så den aller øverste og drejet den en tak rundt. Og så får man sådan en lille spiral, hvor gul er i bunden. Så er gul længere oppe, længere oppe, længere oppe. Og så er det øverst. Og så burde den åbne. Ja, okay, godt. Hvis den ikke var åbnet der, så var jeg blevet bange. Der var den lille logbog. Den signerer jeg. Ja. Puha, det var en hård nød at knække. Det må jeg nok sige. Jeg skriver mit navn her. Og så siger jeg tak, fordi du så med. Der var faktisk en grund til, at det var den her geocache, jeg gik efter at finde, nu hvor jeg var i Vejle. Af alle geocaches i Vejle, der er ret mange. Det er fordi den her geocache, den har nemlig lige præcis den her 5-stjernede sværhedsgrad. Og så har den 2 stjerner i terrænsværhedsgrad. Og det er altså en... Der går nogen heroppe, men de har ikke opdaget mig. Det er altså en kombination af sværhedsgrad og terrænsværhedsgrad, som jeg ikke har fundet endnu. Og med 5 stjerner, det kunne både være 1, det kunne være 1,5, helt op til 5 stjerner i sværhedsgrad, og det samme med terrænsværhedsgrad, så er der altså 81 kombinationer for forskellige sværhedsgrader, som man kan finde. Og den her, den har jeg ikke fundet før. Det lyder måske ikke som noget særligt, men det er altså en hel sport inden for geocaching, og se om man kan finde én geocache til hver af de 81 kombinationer af sværhedsgrad og terræn. Så lad mig lige skrive mit navn færdigt. Den er jeg ret glad for, at jeg har fundet den her. Tak fordi I så med, det har jeg vist allerede sagt. Forhåbentlig ses vi i næste video.
Jeg tror, næste video, jeg laver, det bliver en video om, hvordan man geocacher. Så selv folk, som ikke ved, hvad geocaching er, kan følge med. Så der ses vi.